Kom, slå den kraftigt ihjel. Ja, ja. Jeg slår først. Cut! Hvad f***en er det her? Skulle du forestille dig at slå dem ihjel? Hvor er det dårligt? Hvad f*** er det her for et våben? Kan du slå dem ihjel med det? Du ved godt, hvad der kommer til at ske nu, ikke? Jo. Så er det time out. Vi tager den fra toppen uden ham. Tumpen, han er væk. Så er det afsted. Du kender turen. Det er det mest tumme løb, jeg længere har set, det der. Hold. Nå, lad os fortsætte herinde. Nå. Ja, I kunne godt finde det, hva'? Linjefaget foto og film her på Halvorsminde. Skønt linjefag. Jeg er så privilegeret, at jeg på en af vores små produktioner er blevet valgt som instruktør. Det gør selvfølgelig, at jeg har en vis autoritet, men det er bare meget vigtigt for mig ikke at lade det skinne igennem. Ikke at ligesom lade mig vise, at jeg er mere værd end de andre, at jeg er bedre end de andre, at de ikke betyder noget for mig, at jeg ligesom er en af dem. Jeg har ikke noget behov for at skal ligesom føle mig hævet over andre. Ingen er mere end andre. Jeg stiller krav til folkene på min produktion. Store krav. Altså, mine øjne brænder. Det er så dårligt, det I laver. Men jeg synes ikke på nogen måde, at de ligesom er urimelige. Jesus Christ. Hvad er det? Er det efterskoleskuespil, det her, eller hvad er det? Altså, skal vi fortsætte det her, eller hvad? Altså, hvor fanden er Oliver henne? Vi mangler tumpen. Vi kan ikke lave det uden tumpen. Hvor er han henne? Luk sgu da døren. Det er koldt herinde for. Men jeg ved jo godt, at det i sidste ende bare handler om, at vi har det rigtig sjovt om det. Og det synes jeg, vi har. Jamen, jeg ved ikke, hvad vi gør. Det vil aldrig kunne blive godt. Jeg er så dårlig. Hver især på jer, hver jeres elendige måde. Hvor jeg håber, I har det godt med jer selv. Jeg skrider.